Den oplevelsesorienterede tilgang til drømme er, at det er klientens eller drømmerens oplevelse, som viser, hvad det handler om. Noget af det vigtigste ved drømme er, at vi får et eksistentielt, grundlæggende, basalt billede af, hvem er personen i verden. Drømmeren er ekspert på sin egen drøm. Inden for den oplevelsesorienterede praksis opererer man ikke med en fast udlægning af symbolerne. Man opererer med, at symbolerne har betydning, men de er subjektive, det kan ikke omgås. Symboler og elementer, figurer i drømmene, er subjektive. Og de symboler, de elementer, figurer i drømmen, vil så være dem, som vi i drømmearbejdet gestalter i rummet som en beskrivelse, en illustration af drømmen. Og jeg er så på sidelinjen og gør, hvad jeg kan for at holde klienten i oplevelsen. Det er klientens oplevelse, som fortæller, hvad det her handler om. Og den ene hypotese lyder så, at elementer i drømmen kunne være en symbolsk illustration af sider af klienten. Det er den ene hypotese. Og den anden hypotese lyder, at i og med, at det er klienten, der har lavet drømmen, og har husket drømmen og gerne vil kigge på den, så kan det godt være, at drømmen indeholder et budskab fra klienten til klienten. Hvordan lærer interesserede at bruge den oplevelsesorienterede måde at arbejde med drømmen? Efter min måde er den bedste måde at gøre det på, det er efter mesterlæreprincippet. I og med, at dem, der er under uddannelse, ser den erfarne terapeut arbejde og deltager i processen fra sidelinjen, så vil de efterhånden få en fornemmelse fra processen. Og så får de endnu mere udbygget deres fornemmelse af processen, det øjeblik, de begynder at arbejde selv som terapeut.